Halløjsa, goddag, goddag, og velkommen tilbage til Assassin's Creed Syndicate. Vi kom fra at lave nogle missioner for Charles Darwin, hvilket var virkelig, virkelig awesome. Jeg synes i hvert fald, det var awesome. Der er et eller andet mål her omkring. Øj, der er jo ikke noget der, jo. Yes. Hvad siger vi? Ups. Det er ikke pænt, det der. Ja, time out. Jeg kan ikke engang ramme ham der. Kom nu. Sådan. Okay. Nå. Men vi har lavet nogle missioner for Charles Darwin sidste gang, og i dag der skal vi så have fat i ørnen her, for at kunne se, hvad der er i nærheden af missioner, som vi så skal gøre bagefter. Det er faktisk mål. Sejt, jeg svømmer bare lige herhen. Skal vi derop? Yes. Må jeg komme, gode herre? Tak skal du have. Undskyld. Ja, det var helt sikkert min fejl, det der. Nå. Der er ikke noget at gøre ved. Skal vi bare op her? Skøn udsigt over søen. Eller floden. Det er ikke en sø, det er en flod. Ha. Nok mere en kanal, faktisk, når man tænker på det. Lige gør lidt. Sådan der. Det kunne vi lige godt tage. Nå, hvad har vi så? Lad os se. Hvad har vi? Vi har en mission der. Hvad er det her? Okay. Jeg tror, det her det kun er hovedmissionerne. Jeg tror, det her det er et eller andet sideværk. Ja. Men vi kan se to missioner herfra. Så skal vi tage den her først. Og så bagefter prøve at gå efter den her, og så videre opad. Ja, det synes jeg er en god idé. Dang it! Svømme. Der er sgu meget trafik her omkring. Hej gutter. Må jeg lige låne en lift her? Tak skal I have. Nå. Jeg skal her. For undskyld. Okay. Jeg kan ikke se mit mål her. Åh, ned med dig. Sådan her. Okay. Nå, hvor fin kan du så være, kammerat? Vores mål er... Hvor... der er du. Der er han jo. Okay. Okay. Whoop. What the up, dude? Kan du lade være sød? Hvad er det, hvad er en flygtning fra mig? Whoop. Jeg kan godt lide, at han venter på os. Jeg er glad for, at du sådan bare bliver ham. Kan du komme her? God. Jeg kan ikke lide, at folk afbryder mig, for at være helt ærlig. Nej, kammerat. Kammerat, prøv at høre.
Prøv at høre. Ikke noget med at flygte, tak. Åh, nej. Whoop. Godt forsøg. Whoop. Aha, det lyder hyggeligt, men ja, han død. Godt, se. Nu skal vi bare gå. You will do no such thing. Da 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 da. Ha, ja. Det er godt, når det hele bare går efter planen. Ah, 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 ah. Prøv at høre. Vi skal bare have en lille redtur hen til fængsel, hvor du kan så blive hængt. Yay! Hæng ud! Fik du den, fordi at du kommer til at hænge og... Åh, det er det vores spil. En med dig. Ah, seriøst. Du skulle råbe. Virkelig. Det var ikke høfligt. Na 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 na. Ha. Drej her. Whoop. Nå. Seriøst. Okay. Jamen da. Vi fik gennemført. Booyah! Ah ja, det gik jo pragtfuldt. Så overtaget den ene del. Booyah! Okay, næste mål. Den der. Ja. Jeg tror ikke den hurtigste... hvad er egentlig den hurtigste måde at komme derhen? Jeg vil bare tro, det kommer op på den bro der. Ja. Det tror jeg. Det går vi med. Og det garanterer det ikke... Nej, det er bare til toget. Okay. Så det nemmeste er ligesom at gå. Okay. Altså det her, det er noget af en, ja, det er noget af en, flod. Altså særlig både, mand. Man kan godt se, der er meget, meget gang inde i den her tidsperiode. Jeg synes, det er en fed tidsperiode. Så, det må jeg lige give props til Ubisoft for. Godt lide den her tidsperiode. Det ser awesome ud. Også, altså, Frankrig, det er jo heller ikke en dårlig tidsperiode, altså. Den gang, hvor revolutionen den fandt sted. Bare spil, det var bare ikke særlig godt. Det kunne have gjort meget mere ud af det. Jeg synes, Napoleon, han var lidt kedelig. Han kunne godt have været mere interessant. Ja. Ned med dig. Ja, yeah, det går ligesom alle mine andre planer. Whoop. Whoop. Mhm. Ja, yeah, jeg kunne godt have gjort det bedre. Whoop. Oh, oh, oh. Okay, ses alle sammen. Ha' en rigtig, rigtig, rigtig god dag, okay? Whoop. Ja, skal lige væk herfra. Undskyld mig. Flyt jer lige. Tak skal jeg have. Hygge. Op med mig.
Sådan. Godt. Så vi befriede en del mere. Det er jo bare perfekt, det her. Okay, næste mål. Kom hen til den der fugl. Eller synkronisere hen ved den fugl. You know what I mean. Oh, nej, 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 nej! Dang it! Er der et skib? Et eller andet, jeg kan sejle med. Og langt derhen, nemlig. Jeg kan virkelig ikke lide floden. Fordi jeg skal bevæge mig så meget. Det synes jeg ikke er okay. Ah, ja. Hvis bare kan komme med en af de der skibe der, så er det bare perfekt. Hvilket jeg selvfølgelig ikke kunne. I was too slow. Ah, den er perfekt. Og sejler vi bare derhenad. Uh-oh. Oh, nej, nej, nej. Okay, det var ikke pænt, det der, gutter. Men jeg tilgiver jer, fordi I sejlede mig derhenad. Oha. Du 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 na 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 na. Ja. Desværre det er den hurtigste måde, vi kan rejse på lige nu. Men vi skal nok nå det, forhåbentlig. I'm not sure. Den der er hurtigere. Det er bedre, det her. Det er meget bedre. Hvor er jo bedre? Ah, det må være det der skidt derhenne. Vi kan se i afstanden. I baggrunden. Så danser vi bare. Ja. Åh, ja. Er der næsten? Ah, derhen må være en af de der missioner, vi kommer til at møde. Kan så lidt tættere på. Åh, oh, den er endnu hurtigere. Okay. Op, oh, jeg skal ikke den vej. Okay. Beklager, jeg skal lige forbi. Måske ikke lige den ideelle måde at rejse på. Bombe! Det var virkelig meget, meget energi bare på det. Men det står også imod. Og det er det vigtigste. Det ser godt ud. Der er noget slåskamp eller et eller andet her. En kiste. Ah, en låst kiste. Okay. Nå, lad os komme derop ad. Det minder mig meget om Black Flag. Åh, ja. Der kravlede jeg godt nok på skibet. Meget kedeligt gråt vejr her omkring. Minder meget om England og Danmark.
Yes. Nå. Hvad har vi så? Vi har en fin dræbe templer der. Den tager vi. Jeg kan også se, at vi lige kan se den her. Den er, den går vi så overhovedet ikke tæt på. Den er level 9. Ja. Ja, vi når også bare med det her. Åh ja. Men jeg tror, for at gøre de der rigtige hovedmissioner, så tror jeg, vi skal hen til toget. Men jeg synes bare, at vi kan godt tage alt det her først. Det er måske ikke det mest spændende, men så kommer vi så mere til at... Jeg ved ikke. Gør vi mere... Så har vi i hvert fald det mere spændende til sidst, tænker jeg. Ja. Jeg kan bare lige have det overstået, det her. Så skal jeg ikke tænke på det bagefter. Men vi skal på den vej. Bombe! Kom nu. Kan du ikke hoppe ned i vandet nu? Det var godt. Åh nej. Åh nej. Okay. Okay. Ja. Yeah. Lige efter planen. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg blandt mig ud i, men jeg tror i hvert fald, at jeg er ved at dræbe nogle smuglere. Wow, okay, de er i hvert fald døde. Yep, bare lidt. Dynamit. Vi har her, perfekt. Så du skal være herhenne. Ja, vi bliver lidt her, beklager. Så er vi dybt midt herhenne. Brænd. Vi skal den her vej. Den her vej. Kan vi lige så godt bare springe den her i luften? Jeg tror, vi skal have det her. Og så skal vi lige springe det her i luften, og så kan vi skride herfra. Og dræbe en af... templer. Derovre. Yay! Nå, okay. Missioner for ham. Det er ikke nogen målene. Okay. Mål er nok heroppe et eller andet sted. Kan vi ikke komme herop? Oh god. Hvor er målet? Hvor er målet? Det kan tage den anden ende. Hmm.
rykke op her. Ikke noget mål her. Selvfølgelig. Woop! Ah, der er mål. Woop, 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 woop. Woop. Ah. Ja, det er det der hyggelige, var. Woop. Det var ikke pænt, det der. Oh, oj, oj. Åh, det er godt sgu da awesome. Oj. Hop. Ja. Ja. Snigagtigt. Ja, okay, det var det ikke. Overhovedet ikke tæt på. Men det var hyggeligt. Yes, sir. Okay. Så skal vi næste gang have fået ham der taget. Okay, vi kommer da tættere og tættere nu. Det betyder, der nok er 3 missioner eller sådan noget, ikke? Jo, 3 missioner i alt. Perfekt. Nå. Men jeg vil så også bare afslutte for den her gang, så jeg håber, I fandt den her video underholdende. Hvis I gjorde, så husk at... Ja, så husk at nyde dagen, jeg ved ikke. Jeg var ved at sige noget andet. Det er en gammel vand, jeg havde. Jeg var en gammel vand med at sige, husk at like og alt det der, men jeg gider ikke rigtig sige det, fordi at jeg tror bare, folk de liker, hvis de kan lide videoen, og ja, de følger mig, hvis de endelig gider. Men kan I have en god dag alligevel, eller? Så ses alle sammen, og farvel.